Goddag og velkommen. Nej, nu stopper du! Mange gange skal vi tage det her. Jeg er ligeglad. Okay, nu starter vi. Goddag og velkommen. Vi laver sådan en lille Minecraft Let's Play her. Det bliver rigtig hyggeligt. Vi har fundet så et pisse dejligt seed. Jeg har lavet mig min egen server efter noget Jessica hun fandt, og så prøvede vi på at optage lidt på hendes, men så blev det noget lort, fordi at nu begynder det at regne. Nej. Det er typisk. Sådan der. Det var godt. Prøv at se, jeg har også givet hende opregler, selvom jeg ikke helt stoler på, om vi vil bruge dem rigtigt. Men jeg synes bare, vi skal komme i gang, fordi at, altså, den her timeset day, den var ikke altid, altså, den var kun indtil blev nat. No shit. Så Jessica, du begynder bare at prøve at tage noget wood eller noget, så viser jeg dem lige lidt rundt på det, som vi har kigget på øen. Vi har ikke modificeret en millimeter på den her ø. Altså, jeg kom lige til at smadre sådan noget græs derovre, men det var i survival, så det gælder ikke. Men lad os starte fucking fedt. Au. Altså, som vi... ja. Startede faktisk med, at i dag, så i... så var Anders sådan... skriver ikke din livshistorie. Nej. Men Jessica, hun fandt det rigtig sej seed, og så tænkte vi bare, fuck det bruger vi, det er awesome. Jeg ser pisse mange muligheder. Der er pisse mange muligheder. By the way, jeg hedder Jessica, han hedder Anders. Ja, hvis det ikke havde regnet det ud nu. Jeg er Jessica, hun er Anders. Jeg er en pige, just in case you're wondering. No shit. Det tror jeg faktisk også, det gjorde. Altså, det havde helt sikkert været rigtig meget tvivl. Undskyld, kanin. Undskyld, kanin. Undskyld, gris. Nu er jeg lidt fanget her uden at dø. Jeg er lidt fanget her uden at dø. Ved du hvad, jeg vil ikke have noget imod, hvis texturepacken lige pludselig gør sådan, at grisekød, det er sådan bacon. Jamen det kan du faktisk godt se. Du kan lave din egen texture pack. Men hun bruger Sfax lige nu, hjælp jeg hende med. Eller det fandt jeg til hende lige her i tidligere. Ja, hun er noob. Just in case you're wondering. Så det er rigtig noob. I appreciate it. Ja, og jeg er totalt meget ikke noob. Det er jeg faktisk ikke. Jeg har spillet det her i rigtig meget lang tid. Det er lang tid siden, ikke så lang tid siden jeg spillede Jeg har haft Minecraft i 3 år. Ja, men du har ikke spillet det i 3 år. Nu synes jeg lige, du står man. Kan jeg friste med lidt træ? Det lyder faktisk dejligt. Nå, men lad os komme i gang. Eller, du har allerede været i gang. Jeg har bare rendt rundt og forklaret. Det er rigtig lækker ø igen, vil jeg lige sige. Og nam. Hold da kæft, altså. Hvorfor sagde jeg øver noget? Jeg laver lige nogle tools. Kan jeg lige få noget af træet, faktisk? Kaster du træ efter mig? Ja. Ja, du læser dit. Det kan du se bager. Se elbager. Kan jeg friste med en økse? Men altså, det måske kommer til at jacke en lille smule for Jessica. Lagge en lille smule for Jessica. Det er fordi, at det er min server, det er ikke hendes, og hun skal bare dø. Og jeg skal bare dø her, og der har du en fucking... Din ged, altså. Nej, jeg skal ikke bruge en axe, jeg skal bruge en pickaxe. Det er dumt, at du lavede den der. Jeg har lavet en pickaxe. Ja. Ja, det er godt. Du skal bare ikke lave en wooden axe, fordi at, altså... Nej, det gjorde hvis vi nu downloader det der, hvad fanden er nu det der plugin hedder? Må jeg ikke få noget sten? Jeg laver tingene her, fordi du er en mand. Du er sådan rigtig nederen. Eller sådan mand om mand, altså. Ja. Overdrivelse. Hvad jeg har også sat... så laver jeg... Ej, ved du hvad, det spilder træ at lave en wooden pickaxe også. En til. Ja, jeg har en økse til dig. Nej, en stenøkse, tak for det. Så er jeg ham der lumberjacken. Lumberjacken. Det lyder meget sjovere. Jack. Ja, det lyder meget dummere. Ja, lige præcis. Det er derfor det lyder sjovere. Det er meget dejligt at slå træ med en økse. Indeed. Skal jeg bare hakke en hel lille sten? Hvor har du tænkt sig, at vi skal lave huset så? Ja, altså, det var faktisk også før vi begyndte, så snakkede vi lidt om, hvad fanden vi ville lave med den ø. Jeg var faktisk meget insisterende på, at vi der måske skulle være lidt creative. Altså, hvor vi byggede ting på seje seeds, som vi selv finder. Men nej, det gad Jessica ikke. Hun ville meget hellere lave survival, fordi det det er sjovt. Jeg kan rigtig godt lide at bygge ting. Det var sådan, ej, hvor dejligt. Skal du bygge ting som survival, din ged? Ja, lige præcis. Det er også dejligt. Ja, det er det faktisk. Vi skal bare tage så lang tid, før vi kan få alle de materialer til at bygge alle de ting. Vi skal, ja, okay. Det hele værd. Jessica, vi laver en checklist. Har du en... undskyld. Fuck. Vi laver en checklist over ting, som vi skal have lavet. Ja, ikke? Okay. Day one. Har du en notice block? Notice block?
Nej, det har jeg sjovt nok ikke. Nej, så må du bare skrive ned på din computer. Ikke en ged, det gider jeg ikke. Nej, ikke en ged. Du er i den grad en ged. Ikke en ged. Kinky ged. Hold da op. Nu bliver det der lidt dirty. Nej, det er noget, jeg siger med en af mine venner. Jeg hedder Kinky Goat, og hun hedder Kinky Bastard. Nej, jeg vil have den del. Jamen, jeg er sulten. Jeg er også sulten. Jeg mangler halvdelen. Det gør jeg også. Sultning. Jeg mangler halvdelen af min sultning. Af din sultning. Nej, min syltning. Syltning. Kæft, du er komisk, Anders. Det er helt utroligt. Ej, det skal... Det synes jeg ikke, du skal... Synes faktisk, jeg faktisk skal. Spild af kobbelstål. Kobbelsten. Kablesten. Ja, hvad fanden Kampesten, hvad hedder det? Det hedder kampesten. Cobblestone. Ja, det er kampesten. Seriøst? Ja. Jeg troede ikke, det havde været så dumt at lave den overstillelse. Hvis du sætter den til dansk. På et tidspunkt, så sagde jeg i hvert fald, at det hedder kampesten. Så det... Har du den ikke på dansk, eller hvad har du? Jeg har den på engelsk, nej. Dansk, nej tak. Ja, det har jeg sgu da. Jeg har kul. Jeg prøver lige på at se her. Det er inde under Det skulle jeg vide. Language! Ha! Der er den nok. Ej, du er smart, Anders. Nu lægger det. Nu lægger det. Det kan vi ikke klare. Sådan der. Oversættelse vil muligvis ikke være 100% nøjagtige. Det er fordi, der ikke skal være E på der. Så det er meget bedre. Færdig. Hvad skal vi se? Nå jo. Har du ikke noget kobbelstol? Koblesten? Nej, jeg har kul. Men jeg skal bruge noget kampesten. Du kan få noget fucking kul. Jeg vil kigge på noget kampesten. Der var du. Nej. Au. Jeg skal bruge kampesten. Så hug noget kampesten. Nej, men for så er man nødt til at lave en pickaxe, så det spilder. Så tag min pickaxe, din ged. Du kan ikke bare se. Nej, så hedder det bare stenøkse og stenhakke. Hvad hedder det? Brosten hedder det nu. Jeg har faktisk brug for det der. Jeg går faktisk ud af mine. Hvad gør jeg? Jeg kan, hvad hunden kan det? Jeg kan drikke kaniner. Ja, men er det texture pack, der ligner kaninkød? Det ligner sådan ukogte rejer. Det ligner rejer. Kig på det, mand. Prøv at kigge på det. Jamen, jeg har ikke specs på. Nå, det ser... Kæft, det ser sjovt ud. Kast den den igen. Har du lige dræbt en lille kanin? Ja, giv mig kullet igen. Nå, undskyld. Ej, det kastede langt, det der. Ja, jeg skal være langkaster. Kan jeg få noget cobblestone så? Nej, du kan få noget brosten. Jeg tager det tilbage på X lige om lidt igen, det gider jeg ikke. Tak for det. Jern. Iron. Ironi. I found some irony. Kan jeg ikke få en torch? Kan jeg ikke få en fakkel? Skal jeg bare dræbe sådan en hel del kaniner, så vi faktisk ikke har noget at spise? Kan jeg ikke få en fakkel hernede? Hvorfor ikke? Fordi jeg siger det. Det var sgu da nederen. Jo, jeg kommer med nogen. Ja, det synes jeg også nok lige, du gør. Nå. Kan man nu være stedig med? Jeg er ikke stedig, jeg er bare i noget... Nice, faklerne bevæger sig med den texture pack. Det er sådan rigtig liv. Men lige før jeg også tager specs på, nu når jeg har den. Jeg tror faktisk bare ikke, jeg har den. Ja, det ser nice ud. Jo, jeg har faktisk den fra den version. Det skulle da dejligt. Det er så mega nice ud, Anders. Så kommer til at lære en lille bitte smule for os alle sammen. Undskyld, at jeg skal gøre det lige med det hele. Ja, det må du nok sige. Og nu crashede mit spil. Jeg håber, det svarer lige om lidt igen. For det plejer det at gøre. Når man putter en texture pack på, kan du godt lade være med at svare sådan lidt tid. Du er nødt til lige at vente. Måske klipper det ud, det ved jeg ikke. Ja, det klipper du. Ah, okay, sådan der. Nu virkede det. Fuck. Sprog. Vi skal helt sikkert på tage det på, hvad fanden hedder det der? Pirate speak. Skal jeg lave dig en, hvad nu hedder? Jeg ved ikke helt, om det er et easter egg egentlig. En hvad for en? Jeg giver dig pakke. En iron pickaxe. Yes. Undskyld. Skål. Nu lægger det lidt igen. Det svarer faktisk ikke. Hvad det vil sige, at... Det bliver nat, Anders. You are a pirate. Sådan der. Plundered. Return to the fight. Nå, det bliver nat.
Men det var da godt. Eller ikke så Det var da godt. Men lad os komme herop ned. Der er jo sikkert... Hvad fanden? Hvorfor bevæger den sig ikke? Den er jo bare helt sådan. Vent lidt. Du prøver igen. Hvad hed den der? Roto Flames. Hvad? Roto Flames. Jeg har taget den på Pirate Speak. Så. Nice. Jeg tænkte bare, hvorfor stod der ikke fakkel der? Eller, nej, selvfølgelig. Hvorfor stod der ikke fakkel? Selvfølgelig ikke, fordi det er på selvfølgelig fordi det ikke er på dansk. Jeg synes, det kører for dig også. Pas lidt på med at gå ind foran mig, for jeg satte PvP til. No. Har du flere fakler? Eller torches? Ja. Eller skal jeg også selv lave nogen, faktisk? Roto Flames. You are a pirate. Så lige noget. Pebbles. Ha! Hvad? Så er det sjovt at se alt, hvad alt det her hedder. Har du den her texture pack til, eller ikke? Ja, jeg har taget Spax på. Fint. Spax Pure BD Craft. It's the greatest texture pack of all time. You And are Spax. a pirate. Vent lidt. Teamwork. Yes. Det er der en del af. Hvad har vi ikke? Nej. Til sidst så skal vi have sådan en uge, så kan vi gå ned med mine, og så kan vi komme op igen, når det er sådan lyst. Men vi skal faktisk bare have noget redstone og noget guld. Ja. Det bliver meget let. Hvad tager lige der på? Redstone er ikke lige frem til sværeste at finde. Så det er... Nej, det er faktisk overalt. 2 sekunder. Ja! Vi er med. Ja, okay. Se, Det er nu er det sådan, at Jessica, hun skal lige gå i 2 sekunder. Og så er det bare sådan, og så venter vi bare ikke på hende, for det er sjovest. Og det er egentlig også lidt kedeligt, når man ikke har rigtig nogen at snakke med. Så sidder jeg bare her i den. Hej igen. Nå, nu er vi tilbage igen. Hej! Det var da dejligt. Nu har vi endelig nogen at snakke med igen, var folkens. Har du Nej. også stillet for mig alone, eller hvad? Hvad? Har du bare været helt for mig alone, eller hvad? Nej, slet ikke. You are a pirate. Jessica, nu lægger du altså den telefon væk. Det er lidt svært, for jeg skal finde ud af et tidspunkt. Nu vibrerede min telefon også. Det er lige meget. Nej. Sådan der. Nu er sådan en fancy rød sten. Min pickaxe det er er lidt fancy tør rød for evne. Ej, nu har du har ødelagt loftet. Jeg har ødelagt loftet. Ja, nu har jeg sat loftet tilbage. Jeg kommer om lidt igen. Jeg hader, når man ikke kan frikke en sten. Ja, jeg har lige spurgt. Vent lidt. Jeg tror, vi har fået en fakkel hernede. Undskyld, er det lidt kedeligt, når Jessica ikke er her. Det sagde jeg simpelthen bare ikke nogen snak til. Det er virkelig lidt akavet for mig, når jeg bare sidder og snakker til sidst. Men jeg havde virkelig nogle forældre, de var sådan rigtig sure. Ja, du skulle næsten have sagt til dem, at du går i optager-mode nu. Jamen det. Det er der ikke noget, der hedder i deres verden. De respekterer bare slet ikke din kunstneriske frihed. Nej, det er helt utroligt. Ej, vi fandt sgu en grotte. Oj! Skal vi strip mine den her gang, eller skal vi bare gå ned i en grotter? Lad os gå ned i grotten og tage alt dens værdi, og så strip mine vi. Ja, så strip miner vi. Men ikke fra grotten af. Ved du hvad, jeg laver et strip mine, så går du ind i grotten. Eller jeg går ned på strip mine niveau. Okay. Så går jeg bare ind i grotten, bare sådan random. Der er sådan vand. Jeg har fundet jern. Vil du gerne lige have nogle fakler med? Ja, nej, jeg har allerede nogle, men jeg kan godt tænke mig lidt flere. Jeg kunne godt bruge en hakke, som der ikke er lavet træ. Så laver jeg lige en til det liv. Ej, vent, det skal bare gøre sådan der. Hvad er det? Crafting table.
Ej, jeg er smart. Jessica, ved du hvad? Se her. Sådan der, jeg har en hak nu. Nå. Hvad hedder, du skal huske nu, du skal bruge en af jern for at lave en. Jeg laver også lige en ovn. Så det irriterer folk, at jeg har taget Pirate Speak på, så kan I bare sige det til mig, så ændrer jeg det. Hvad hedder I? Jessica? Ja? Er du? Yes. Okay. Skulle du ikke se mig? Jo, men jeg vil lige tage noget iron til dig, så jeg kan lave en pickaxe. Undskyld. Au. Jeg har et halvt liv, din ged. Så må du hellere spise noget. Jeg har ikke noget mad. Du har der en kylling? Nej, hvad hedder I? Det smager. Den har jeg lidt som spist. en kanin. Du Nej. har booket den først. Hvad hedder, så må du det skal vi spawner jo på den her ø, så du kan bare dø. Ja, og jeg har alt mit inventory på, så fint. Fint. Vi har også keep inventory på, det er rigtigt. Så Ellers det synes er, der er nok nogen, der vil synes, det er lidt cheat, men det er fordi, at vi ved, at vi kommer til at dø meget. Så. jeg kommer i hvert fald til at dø ret meget. Ja, det gør jeg ikke, for jeg er helt vildt pro. Bullshit. Lot. Hey, jeg får nogle røde mushrooms. Men det var godt, så tag nogle af dem. Det gjorde jeg. Der er faktisk Det ret vil så jeg mange. høre. Vil du hvad det hedder, have en iron pickaxe? Jeg har allerede en. Har du? Så laver jeg bare en ekstra til mig selv. You're seeding a new beak. Hunking time. Jeg får alle de fucking seje methods. Ship manifest. Manifest. Shit. Locked ports. Ship. Det er i... Timber and twigs. What? Vil forældre blive ved med at kalde på mig? Kom nu lidt. Okay. Det lyder. You are a pirate. Arr. Ja, jeg tror faktisk, jeg vil gå og spille Long King også. Der er mine torches. Sådan der. Ja, det ville nok være en god idé, hvis jeg lavede mig et sværd. Jeg tror faktisk lige at gøre det. Så er der også to hver. Hvad er det for noget? Jeg skal også gå forbi derinde. Jeg laver mig lige et sværd. Jeg skulle også lave et til. Jessica. Nu ringer hans telefon. Så er vi tilbage. Måske hører de alt det der lort til larm. I hørte nu nok lidt af det, ikke? Endte med at lægge på hos Jessica, og så ringede hun så tilbage lige 2 sekunder efter jeg lagde på, fordi at det der lortelyd, som der var hendes telefon, der ringede, det stoppede åbenbart. Nej, jeg ved det ikke. Hun kom tilbage fra toilettet, eller hvad fanden det var, hun skulle sikkert snakke med Sibylla. Men i hvert fald, det... Hun så kommer tilbage fra nu. Jeg ved ikke helt, hvad hun laver nu, så hun er helt stille. Hej igen. Nu tror jeg ikke, jeg bliver forstyrret længere. Men det var godt. Skal vi ikke lave en ny regel? Anders. Hvad? Der var kun noget lidt kul dernede af, hvor du gik. Jeg kiggede lige. Hvad? Jeg kiggede lige rundt der, hvor du var henne, og der var kun lidt kul. Okay. Du kan godt tage det, men jeg tog det ikke. Jeg har sådan 1,5 stak af kul nu. Nå, okay. Eller for meget for lidt. Ja, det er rigtigt. Kul er altid godt. Vi skal have en helt dobbelt chest fyldt med kul. Vi skal have en helt dobbelttest fyldt med alt. Fuck man, jeg har ikke meget hunger tilbage. Om ikke meget, så mener jeg intet overhovedet sådan 3. Jeg kan ikke engang løbe mig. Jeg slår slet ikke det her iron. Jeg så slet ikke det her iron før. Hvad hedder det egentlig på piratsprog? Stealer! Det er sjovt nok, fordi at der var 3 R'er i. Så var orr! Eller orr!
Nice. Orr. Ej, jeg Og beklager stol, det stadig. cirka det samme. Ja, det er en... det er en... Nej, stol er en... er en legering af jern. Så det er faktisk forkert. Hey, der er jern i loftet. Nej. Det er du vist misse. Nej, Nå, men det er i hvert fald ikke ligefrem den mest spændende mine. Jamen, det er den faktisk, fordi at jeg har været rimelig meget, der er rigtig meget guld. Fordi kul er det bedste, jo, men altså... Kul er faktisk det bedste. Ja, nu står jeg level 10 bare på mig en kul. Dog. Også en level 4. Det er bare sådan, hvem der kan komme i højst level. Ej, det skal det heller ikke blive til, for så bliver det kedeligt. Ja, det må man ikke. Det bliver så bare, bliver det bare sur, fordi du er højere level end mig eller noget. Det gider vi heller ikke. Er lidt det. Nå, ved du hvor vejen op ud er igen? Ja. Det er let nok. Det er godt vist dig lige snart, de er færdige med at mine det her kul. Okay. Her er der mere kul. Vi finder ikke andet kul. Skal jeg ikke bare prøve at mine lidt nedad i stedet for så? Tager der et random sted, så miner bare nedad. Nej, det skal du ikke. Hvorfor ikke? Rule 1 of Minecraft, never mine directly down. Hey, jeg har lige fundet noget mere jern. Kan du ikke huske den regel? Hvad for noget? Altså, regel nummer 1. Du må aldrig mine lige ned. Men det er heller ikke det, jeg gør. Det sagde Jeg du ved lige, du godt. ville gøre. Nej, jeg siger bare, at jeg miner bare lidt nedad. Ikke lige ned. Nå, Lidt det tror jeg, ned. du sagde. Jeg miner bare lige ned. Jeg miner bare lige ned. Det er fint. Det er fint. Intet sker. Lige meget. Køber en ny. Alt det her fucking kul, mand. Det må man nok sige. Og sådan lige lovlig meget. Jeg tror godt, jeg ved, hvad den her episode skal hedde. Alt så meget kul. Så meget kul! Ja! Ja, det var da utroligt. Jeg er i gang med noget! Jesus. Mine forældre er træls. Du kan ikke bruge træls, det er et ord. Jessica, hvor er du henne? Fordi jeg skal godt vise dig vejen ud. Eller vej. Jeg skal komme mig altså lige igen. Mine forældre er pissed. Okay. Det er ret nederen. Ja. Jeg håber, du kan underholde de andre. Bare din telefon ikke ringer igen. Ja, det håber jeg. Jeg tager den med. Kommer med. Okay, det er godt. Og så skal hun i det mindste ikke irritere os mere. Nej. Bare for sjov. Det skal jeg tror nok, du kommer til at se den her. Som vores første video, vi uploader. Og så kommer der nok også lidt lol. Det bliver så på engelsk. En dejlig engelsk accent. Det bliver helt fantastisk at høre på. Det forsikrer jeg. Jeg vil faktisk gøre til det. Altså, gør det her til den første video. Så bliver på dansk, ikke på det. Så det er jo sådan, ja. Ja. Bare jeg dog havde været Britte. Fuck, der er også meget jern her alligevel. En mine, og så er der bare uendelige jern, altså. Meget jern har vi. Vi har 37, det er også okay. Jeg sad egentlig lidt og tænkte, jeg tror ikke engang jeg sagde noget. Nej, jeg sad bare og tænkte. Det var da mærkeligt. Så jeg har ikke sagt noget siden jeg sagde at jeg var Britte. Og det sagde jeg også fordi, at så er det meget lettere for mig bare at lave videoer på mit eget sprog. Og få flere views. Ja, lige nu har jeg 0 views. Også 0 videoer. Det skulle være meget effektivt. Nu ved jeg kraftigt ikke, hvor jeg er henne. Jeg kan ikke løbe. Og her er vi. Yes.
Sådan der. Så lige chest. Så. 2 sekunder. Kommer lige i 2 sekunder. Så er jeg back igen. Jeg ved ikke meget mere end 2 sekunder faktisk. Det var meget heldigt. Jeg tror lige på det her derinde. Det har jeg nok brug for. Så har vi en lille base hernede på noget. Men jeg skal lige ned, og så miner jeg videre ned. Og jeg tror faktisk, det er en meget dårlig idé, for jeg skal op og have noget mad. Så skal vi op på jagt. Da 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 da. Vil det blive dag, eller vil det blive nat? Det bliver nat, tror jeg. Hvad fanden sker der lige for skyerne? Det var der noget. Oh, fuck. Jeg har lige gjort mine forældre sådan helt upist. Men det er godt. Ja. Nu er vi ikke sure længere. Hvad laver du? Jeg prøver på at finde de her settings her. Ja. Det er bare på piratsprog, så hvor er du henne, og hvor er udgangen? Hvad? Hvor er du henne, og hvor er udgangen? Jeg gik op og fucking... Øj, det er en nederen telefon, jeg har lige nu. Ej, kan du ikke skifte din ringtone, eller sætte den på lydløs eller et eller andet? Jeg slukker den. Okay. Flytilstand. Også godt. Jeg har ikke Det er ikke fordi, der er folk, der ringer til mig, det er en alarm. Det er sådan en alarm. Nå, hvorfor det? Fordi ungdomsskole. Men jeg skal jo bare ikke til ungdomsskole alligevel, så det er lige meget. Så kan vi jo se her hele dagen. Ej, jeg skal faktisk også til, noget i dag. Så det bliver ikke sådan fucking lang tid, vi optager. Jamen dog, hvad skal du så? Jeg skal også op på ungdomsskole. Nej. Undskyld, jeg lige stille her. Det er faktisk fordi, jeg ville tjekke noget på min telefon. Jeg ved ikke, hvad jeg egentlig ville tjekke. Det var nok egentlig fordi, jeg gerne ville gøre sådan her. Og så sige... Sådan her. Nu bliver mit Minecraft rigtig stort. Yes, jeg fandt udgangen. Hæft, man, det tog sin tid. Ej, ikke engang. Jeg får svært. Jeg prøvede på at gå rundt i en mine sådan en time eller noget. Tak for sværet, by the way. Jamen, det var så let. Jeg tænkte lige, at jeg ville give dig det. Tak for det. Vi var nede i en mørk mine, og der kunne godt være creepers, så hvis nu kom en, så kunne lige forsvare dig selv. Sådan. Tak for det. Venter vi lige på, at det svarer igen Minecraft her. Jeg tror lige, jeg er gået og dræber nogle kaniner. Det lyder dejligt. Så, what? Det her er i hvert fald ikke engelsk. Hvad er ikke engelsk? Det her sprog her. Hvordan så ser det ud? Mærkeligt. Det ligner lidt russisk. Ja, så er det i hvert fald ikke engelsk. Det ligner faktisk lidt russisk. Nu skal jeg ikke gøre mig klog på russisk, vel? Men det ligner lidt... Ej, nu svarer... Nej. Det svarer ikke igen. Jamen, jeg har en sang her fra Rusland, så det... Jeg ved ej, nu ændrer... Ej. Russisk er. Jeg stopper lige optagelsen her, og så redigerer jeg den, og så ændrer vi noget, og så siger vi god for det, ikke? Fordi det her, ikke? Nu ændrer skaleringen sig. Jeg tror sgu egentlig bare, det var selve Minecraft. Ja, nu virker det igen. Det var da dejligt. Sådan der. Vi stopper ikke optagelsen alligevel. Change of plans. Og hvorfor der stadig? Det cutter du ud, det der. Creeper. Ja, der skal ikke lige en lille fejl der. Jessica, har du ikke noget food til mig? Jeg dræber kaniner. Har du ikke noget food til mig? Jeg dræber nogle kaniner. Nå, jeg tror du sagde creeper. Creeper? Jeg dræber en creeper. Ikke noget mad til dig, for jeg dræber. Jeg dræber en creeper. Jeg dræber en creeper. Ej, mand, der kører. Ja. Jeg synes, jeg lige, du strammer. Jeg dræber en creeper. Der er en muko.
Hvad skulle vi ikke prøve på at lade være med at dræbe alle mugkøerne? Fordi vi ved, der kommer mange kaniner. Jo. Der er altid mange kaniner. Vi er altså udtrykket. Ja, vi dræber alle kaniner. kaniner. Vi dræber alle Vi kaninerne. kan godt dræbe alle For der kommer bare flere. Fuck kaninerne. Det er lige meget. Der var ikke noget kaninmad. Der var Vi heller dræber ikke noget kun kaninmad. kaninerne. Er det ikke en deal? Vi dræber kun kaniner. Det ligner sgu da også en reje. Det er rigtigt, hvad du siger. Jeg sagde det jo. Det er Jeg står ikke og lyver for dig. Det er også derfor, jeg siger, det er Jeg rigtigt, lyver hvad du ikke. siger. Jeg elsker tigerrejer. Det gør jeg også. Fun fact. Frityrestegte. Øj, Der er en det havde jeg for ikke så mange dage siden. Har du noget brun kaninmad til mig? Det havde den ikke. Den havde ikke engang noget jeg brun har- kaninpels til mig. Jeg koger lige nu. Jeg koger mærkeligt. Vil du også koge noget Jeg laver kamel det til mig? Kamel. Jeg bakker noget kamel. Skal jeg koge noget? Lune kamel til jer, tak. Julekamel. Kamel. Lune. Ej, nu synes jeg lige. Sådan der. Jeg vil gerne lige have den der, for jeg har intet. Jeg har intet, seriøst intet. Sådan 0. Nå. Det har jeg faktisk heller ikke. Jeg har et halvt liv, og jeg har 0 i hunger. Holy shit. Bitch. Jeg tror faktisk, jeg kommer til at putte den ind. Jeg kommer til at putte den ind igen. Jeg går ud og finder nogle flere kameler. Kameler. Og også, det minder mig lidt om med kameler og alt det der. Det er fordi, det minder mig lidt om mods, og mods minder mig om modpacks, og modpacks minder mig om den her server. Fordi vi hoster den på sådan noget ting, der hedder, hvad fanden er det nu, det hedder, jeg kigger lige. Det hedder, Athernus. Hvor du kan lave gratis server faktisk, og det er over internet. Det er ikke engang dig, der skal hoste den, det er faktisk internet, der, fuck, jeg kom lige til at dræbe et får. Undskyld for. Nej, det er så internet, der hoster dem, sådan dem der ejer det der Athernus. Og så kan du også godt putte modpacks derind. Det er faktisk pisse lidt. Du vælger bare en modpack, du gerne vil have. Det er alt sammen under Feed the Beast til gengæld. Men der kan vi jo til gengæld også godt få nogle små kaniner eller noget. Hvis vi nu gerne vil have det. Hey Anders, hvor er du henne? Jeg har noget mad til dig. Men jeg går rundt og nakker mad. Nakker mad. Nakker mad. GG, Nej, Anders, der er en GG. lille gris. Ja. Ja, dreng. Lav en Kanin. lille- Sådan der. Dreng. Sig mig, har du dræbt et får? Nej, det var du held. Ah, nå. Jeg tænkte mig ikke Jeg rigtig tror om kun, det, der og så var var et der får. et dyr. Der var dyr. Det er sådan en instinkt, du har. Dyr! hedder dræb Dyr! Og sådan dræb alt og alle. Nej, kun dyr. Og dig. Kun dyr. Jeg er dyr. Jeg er en ged. Nej, du er en ged, Anders. Du er værre end en ged. Jeg er et får. Ja, det er værre end en ged. Faktisk for nogle år siden, så jeg spillede sammen med en ven. Og vi tænkte sådan, at alle sådan nogle folk, vi kender, vil vi sådan repræsentere som Minecraft dyr og monster. For eksempel min søster, hun er en gas. Du er dem, der er en der. Hun sender eksploderende kugler Ja, og død hun efter var folk, eller sur, hvad? det var sådan, nej. Og så min fætter, han er en slimklat. Fordi han er meget klæbende, eller hvad? Og han er sådan rigtig fleksibel-agtig. Han skulle næsten have været din kæreste. Der var What? klæbende, så. Hvad? Hvad fanden er egentlig jeg prøver på her? Jeg var en ko. Nej, jeg var ikke nogen ko. Jeg var faktisk en kat. Jeg var en ocelot. Derfor Min vil jeg vens have en kat i søster var en ko. Anders, jeg gav faktisk også dig en. Vil du vide, hvad du var? Nej. Ej, det vil jeg faktisk gerne være, var jeg. Du er sådan en mushroom-ko. Jeg hvad hedder, du kan mælke mig for suppe. Svampesuppe. Det lyder meget næsten. Ja, det er det også. Det kan jeg godt tro på. Mere kål. What a surprise. Hvad gør vi lige nu, Anders? Vi skal bygge et hus. Jamen, kan du ikke bare bygge et grundhus sådan? Ligesom den der vi spillede i går.
De var ikke på det her map. Kan du se? Hvorhen så? Samme slags i hvert fald. Hvor? Der er et rigtig fedt sted. Det var i... Hvor var det? Det er over på den der side, tror jeg det er. Jeg vibrerede min telefon. Det er heroppe et sted... Jeg hader... Ej, nu går du væk. Vi skal også lige huske... Kan du ikke gå ned og lave en spade? Du behøver ikke at komme med dig selv den her gang. Ja, nu. Kan du huske det? Ja, nu. Det var også fandt brik. Sådan. Ja, nu. Sådan. Men jeg vil gerne have en spade. Sådan. Jamen, jeg er her nu. Nå! Det gik bare 500 år, før jeg opdagede det. Du var bare så blank. Det var du helt utroligt. Jeg blev ved med at sige... Du blev ved med at spørge efter en spade. Jeg sagde, men jeg er her nu. Du spørger sådan, ja, men jeg skulle have en spade. Men jeg er her nu for Jamen, jeg vil gerne have en spade. Men jeg er her nu. Men jeg vil gerne have en spade. Sådan. Nå, på den måde. Og sådan, ja, jeg er en spade. Men vi skal også lige... Du skal bare ned og hente... Eller jeg skal bare ned og hente. Det kommer an på, hvem der hopper først. Vi skal have en lille spade. Jeg havde grinet, hvis du ikke havde ramt, virkelig. Jeg er god til at ramme ting. Jeg er så rigtig parkourmester. Jeg har lagt alt mit træ ned i den der kiste dernede. Har du lavet en kiste dernede? Jeg lavede en kiste dernede. Kan du så ikke lave fundamentet, hva'? Jo, men jo. Jeg skal nok bruge... Nej, men det er faktisk fint med 2 spæder. Nej, 3 spæder. Lav 3 spæder. Man kan altid bruge flere spæder. Det er faktisk et godt råd. Jeg kan altid bruge flere JSK. Nej, det tror jeg sgu ikke rigtigt. Jeg tror en er mere end rigeligt. Det er meget mere end rigeligt. Er det ikke? Nå. Det er næsten for meget. Nej. Så skal vi så lave de trapper her. Jamen det er fint. Hvor du træls. Jeg kommer op og laver en spade til dig, så du ikke behøver at bruge dig selv hele tiden. Så har jeg en ven. Ja. En som mig, der forstår mig. En som der ligner dig. En som der er mig. Det er sådan mig som replica. 1, 2, 3, 4, 5. Og 5 spader. 1 spade, 2 spader. Du får 2 spader, så får jeg 3 spader. Du tog den ene? Nå, nevermind, jeg fik den ene. Sådan der. Vi skal bare deroppe nu. Tag den samme vej som sidst. Vi skal også en vej, der kommer. Vi tror bare, vi laver en trappe op af... Det var ikke det, jeg gik for. Nej, det var ikke det. Ikke her så? Jo. Moist. Der er masser af kul. Nice. Ja, haha. Godt klar, jeg fik stenet, ikke også? Lort. Haha. Lort. Jeg skal lære det. Der er også noget nede en pis. Kan du ikke fælde træerne? Ja, det kan jeg godt. Det må jeg fjerne alt det her jorden. Kan jeg få din hakke? Eller din hakke, din økse? Jeg lagde den min økse ned i kisten. Ej, nu er du dum. Kan du ikke også lave en af jer? Det skal så få... Hvorfor har vi ikke noget? Jo, det kan du ikke bare lave et crafting table, så kan jeg lave en til dig. Bare lave et crafting table. Jeg kan også bare lave mig en sølv. Jeg har iron til det. Det skal være. Jeg laver... Nu har jeg også lavet et crafting table. Det er meget smart, det, Anders. Skal jeg ender med en kiste fyldt med crafting tables, virkelig. Det er mit mål. En kiste fyldt med crafting tables. Så lige meget. Så to. GG. Mit mål er ikke en kiste fyldt med jord. Med jord? 5 kister fyldt med jord. Skal vi hedde Sipsco? Totalt ikke fordi de har taget copyright på det. Det tror jeg faktisk de har. Så vi skal nok passe lidt på med at sige det. Ja. Læler vi, Anders. Anco. Okay. Lige det her kunne man faktisk godt bruge til noget, sådan, hvor der sådan bare hul med det der. Jamen altså, nu laver vi bare huset heroppe i stedet for. Den her mulighed, jeg valgte ud af de mange idéer, jeg havde. Okay. 2. 2. Hvor en af dem involverede det, som vi lige sagde. Ja nok.
Cookie-horn. Cookie-horn. Nu har jeg sådan 8. Nej, men vi skal heller ikke... Nu skal vi altså ikke heller ikke kopiere mere fra The Yogscast. Det er ret nice. Det er rimelig nice, og det er derfor, jeg elsker det. I hele mit hjerte. Nu synes jeg lige, du begynder at blive lidt gay. Ej, det synes jeg altså ikke, der er du. Bum. Au! Ej. Ej, nej, fuck. Var det godt? Ej, undskyld, Anders. Spand, altså. Lort på spand. Jeg dør også lige. Jeg har ikke så meget hunger. Din mister har jeg fuldt hunger nu. Whee! Nej, fuck. Ej, så tager du bare den samme vej, som jeg har bygget, altså. Ej, lort, jeg havde lige planlagt en anden vej, som du ikke kunne komme op af. Ej, Anders, din tart. Hvad for en night er vi egentlig på indtil videre? Hvad for en hvad? Hvad for en net indtil videre? 2. Vi er på dag 2. Ja. Det var fint. Hvad det vi skal også have lavet på et tidspunkt, så laver vi sådan et kæmpe stort skilt, der står derude et sted. Det bliver så i Creative, tror jeg. Der skal bare stå welcome to, og så mig. Og så dig. Og så bare mig. Hvad dig? Bare mig. Ikke noget filter, altså hashtag no filter. Har du hørt om Axel og Peter Rød Gød med Fed Gamers? Ja. Ej, det er bare ikke det samme, er det? Nej, men det her nice. De fik mig til at grine så mange gange. Jeg synes, det er fedt. Ej, det er der ikke nogen andre YouTubere, der kan gøre, udover mig. Nå, men seriøst, det er rigtig sjældent, jeg griner over YouTube. Og jeg har rigtig mange videoer. Ej, jeg vil bare grave et hul! Du må ikke grave et hul, din ged. Ej, nu stopper du! Nå. Er jeg ond mod dig nu? Pas på, ellers kommer jeg til at grave på dig igen. Så kommer jeg til at grave på dig igen. Ej, nej, Anders, nu synes jeg lige, du stopper den. Ej, nu stopper du altså. Jamen, det fortjente du et slag for. Det fortjente jeg det var faktisk ikke engang med vilje, jeg lavede den der joke. Det fortjente stadig et slag, det er korrekt. Skal jeg bare fylde alt det, du har gravet nu med 3? Det var slet ikke meningen, at jeg ville sige det på den måde. Jeg fylder alt det, du har gravet nu med 3. Nej. Din spade. Au, fuck. Så nej, stop jer der! Ej! Og det var en op igen, og nu lægger jeg mit framerate dropper like shit, og så drop the framerate. Bum, up. Oh, fuck. Nu synes jeg lige. Det synes jeg altså også lige, du gør. Nå. Og nu er mit framerate god igen. Og fordi den har ikke så mange venner med framerate. Den bliver altså lidt ked af det nogle gange. Nu vil jeg gerne lige spille den her. Ej, undskyld, nej, nu stopper vi. Nej, nu stopper vi. Jeg har et hjerte tilbage. Jeg havde et halvt. Du slog mig til, at jeg havde et halvt liv. Nej, Anders! Ej, okay, nu stopper vi. Nej, jeg kommer og dræber dig nu. Fuck. Jeg var lige ved at falde igennem et hul. Yes. Det er sikkert, vi får i hvert fald ikke nogen killer heroppe, kan jeg godt forsikre dig for. Eller vi får faktisk... Vi får faktisk en rimelig stor killer, kan vi også sige. Kom her igen, Anders. Du skal dø. Det er sikkert, det var bare for sjov, Bring ikke? the rage! Det var bare for sjov! Det er glad. Okay. Okay, jeg tror heller ikke, det er særlig sjovt at se på hinanden, der hele tiden dræber hinanden. Altså. Nej, undskyld. Ja, det må du have. For det er man nok. Jeg synes, jeg lige, du strammer. Prøv at se, vi får en meget stor kælder. GG. Jeg har meget... The urge to bare slå dig ind i... Ja, jeg går om bag dig, så lige kunne... Nej, men jeg graver sådan... Jeg udgraver noget herinde, som du skal... Bare sådan der... Fuck. I tager det, Anders. Grave kun rundt om. Og vi lige sådan en entré her. Jessica, pas på. Jeg passer på. Det er vores lille entré. Så skal der bare i wood rundt om... Eller nej, ikke wood. Der skal være i sådan noget der sten der. Et liv tilbage. Det var ikke med vilje. Var det ikke med vilje? Nej, det var det faktisk ikke. Nå. Hvorfor skal jeg tro på det? Hvad? Hvorfor skal jeg tro på det? Fuck, nu dør jeg. Suicide. Undskyld, Anders. Det var faktisk seriøst ikke med vilje.
Nej, nu kan jeg sgu den forkerte vej, tror jeg. Nej, jeg kan slet ikke finde rundt på den her ø. Vi skal bare fjerne det bjerg. Vi laver et kort til sidst. Vi skal faktisk have et kort, det er en god idé. Og det var også grunden til, at vi brugte Keep Inventory, fordi at ellers så vil vi... Ej, det var faktisk grunden til, at vi ikke skulle have brugt det nok, fordi så kommer vi nemlig til at gøre det her hele tiden. Ja, okay. Ja. Skal vi slå det fra? Ja. Fuck. Game rule... False. No, goals is not true or false. Skål bare det samme igen. Det er bare false i stedet for. Sådan der. Jessica, nu skal du ikke dø mere. Ja, det tænkte jeg nu. Ej.